Sådan en hydraulikhammer vil jo typisk blive brugt i opgaver med at bryde et eller andet op eller ned. Et gammelt gulv, der skal brydes op, eller et hus, der skal brydes ned. Som I kan se her, det vi har gjort, vi har sat hydraulikhammeren på vores 308. Og sådan en hydraulikhammer i princippet, så er det altså bare en mejsel, som I ser her, og en hammer ovenpå. Så inde i hammeren, hydraulikhammeren, som vi kalder det, der kører der en hammer op og ned. Den bliver drevet af hydraulikken i fremløb og en retur over i højre side. Og det vil sige, at den kører op og ned af hydraulikolien, og så rammer den mejslen. Det er sådan set det simple princip, hvordan en hammer den virker. Der sidder noget nitrogen, luftart inde i maskinen, inde i hammeren, som gør, at den dæmper nogle ting. Der er lavet nogle dæmpefunktioner heroppe, sådan, og der er noget beskyttelse rundt om her, for at gøre den så lydløs som muligt. Poul, hvis vi nu siger, at vi har lige fået den her hammer, eller vi har kørt lidt med den, hvad gør vi så i det daglige? I den daglige vedligehold på sådan en hammer som den her. Jens, vil du lige løfte hammeren en gang? Det daglige vedligehold, det er jo, at man sådan lige tjekker, om der er noget slup, og at der ikke er for meget slup i mejslen her, i de børstninger, som styrer mejslen herinde. Og når ellers, at man har tjekket, at det hele er, som det skal være, der er ikke for meget slup, så Jens, sæt den lige ned en gang til. Yes. Vi kan jo illustrere det her. Det Poul han lige gjorde nu, det var tjek mejslen. Og det Jens har gjort nu, det er, at han har sat hammeren ned, så hammer og mejsel rører hinanden. Og når jeg smører ind her, så er det jo hernede, altså nede på børstningen, jeg skal smøre, og ikke herop. Herop, der skal ikke være en oliefilm eller en fedtfilm. Og fedtfilm kalder jeg det, men det er faktisk hammerpasta. Det er en speciel fedtart, som gør, at den kan tåle de der varmegrader, som der nu bliver herinde i. Således at fedten ikke bare løber ned ud. Så det er jo vigtigt, når man smører hammeren, det bliver gjort. Det gør det cirka hver anden time. For anden brugstime, ja, så laver man en smøring, og her på B1-hammeren her, så er det 5-6 stød her med fedtsprøjten ind igennem her, ind på fedtniblene, som sidder herinde. Så hvis jeg nu havde lyst til at smøre hammeren, inden jeg gik i gang med arbejdet, mens den lå på jorden, hvad vil du så sige til mig? Ja, så var det, at der kom fedt derop, hvor jeg ikke vil tør sætte mine fingre nu jo. Lige nøjagtigt. Så det der er pointen, det er, at man smører den, mens den sidder på maskinen og trykker sammen. Yes. Yes.